Hey, hvad så det? Så er linsen pudset. Godt, nu skal I se her. Jeg har egentlig ikke rigtig holdt jer opdateret i et stykke tid, så det vil jeg lige gøre. Hele vejen hen her. Boop! Der er kommet sådan en fin, fin tæppe op her, ikke også? Så var der noget med, at... Jeg ved, kan I se det derovre? Yes, det kan I godt. Der er en lille smule lys. Der skulle have siddet en plade der, og der skulle have siddet der sidder en plade der, og så skulle der sidde en plade under neden, og en plade under neden derovre. Det kommer ikke til at ske, fordi det kan ikke sidde fast. De der puder der, de skal enten skrues fast, eller også så skal de bores fast, eller et eller andet, og det gider jeg bare ikke. Så det var bare lige en hurtig opdatering af kreativ, så tror jeg faktisk, at kreativ er, som det skal være. Der sker en masse ting herinde lige i øjeblikket. Så er der også mega rodet. Så tager vi lige og ruller en intro. Velkommen tilbage. Jeg tænker så lige, at jeg skal have den der med. Fordi jeg er på vej ud af døren. Allan kommer og henter mig. Og hvad skal vi så? Så skal vi ud og se en film. Hvad er det for en? Det er Doctor Strange. Der hvor han går i flere stykker. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men det der, jeg har Allan. Allan, han er bare så rigtig god supplant på den konto der. Godt, jeg er klar. Allan er op i lokalkøbmand for at hente is, tror jeg. Og så skulle han lige låne noget plads over min fryser. Så det skal vi lige have fikset. Godt, jeg tager lige min skohorn herind. Og så er vi sådan set klar til at køre. Jeg prøver for en gang skyld at ikke bære min t-shirt. Det er ved at være længe siden, jeg bare har gjort noget ud af mig selv, når jeg skal ud inden for døren. Så plejer jeg altid at tage joggingbukser og t-shirt. Så i dag, så tager vi lige outfit på. Spændende er det ikke. Nej, det har jeg heller aldrig sagt, det skulle være. Men det er da pænere end ingenting i hvert fald. Så nu kommer Allan lige om lidt. Og så skal jeg lige hjælpe ham over med det fryseting der i den der fryseis der. Man. Okay. Ja, det næste, det er nok, vi sidder ude i bilen. Og lige siger hej til Allan, tænker jeg. Ja. Patbeskytter, hvad det kalder. Allan piller lige patbeskytteren af. Prøv lige se, hvor fin bilen er blevet. Kan I huske, hvad der blev sagt sidste gang? Vi skulle gøre bilen rent. Det har de så gjort. Hvor er den fin? Bare ikke lige. Den er så fin. Bare ikke lige for. Der er en fugl. De siger, det er held, ikke? Når fugle de lige skier på en. Det tror jeg også, det er her. Se. Ja, den er lige der. Altså, jeg prøver ikke at sætte fingre på ingen vinde. Nej, det gør jeg heller ikke, Jeg aner udmærket godt, hvor træls det er at gøre det der med, og lige gøre det der med den der, og sådan mig. Vi venter på. Yes, okay. Det er en sæle, Brian. Det er noget med en sæle, Brian. Sæle! Jeg har godt nok ingen piktogrammer af den her, der siger, at du skal det se. Puh, Allan. Der bliver lige lidt arbejdsrelateret. Ja, arbejdsrelateret. Jamen, jeg ved det godt. Arbejdsrelateret. Allan! Hej. Vi er på vej ned i biffen. Allan, hvad er det for en, vi skal se? Dr. Strange, hvad? Jeg kan sgu ikke huske, hvad den hedder. Multiverse, der var han. Sådan. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det kan han alligevel. Han er bare altid the savior. Det er 3D. Er det 3D? Ja. What? Fed! Så vil vi blive skøre i hovedet. Ja, vi bliver mærkelig i bøtten. Efter 2,5 timer, eller hvad? Der. Ja, 2,10. 2,10, okay. Ja, vi bliver der til slut. Selvfølgelig gør vi da det. Vi er jo tro mod Marvel, ikke også? Lige præcis. Og hvad betyder det? Det betyder, at der er en lige efter rullesekvensen, den første, der hvor du har den der animation og filmen, den nærmest, du tror, den er slut, ikke? Og så går den over til de lange rulletekster, men derimellem, der er faktisk som regel altid et lille videoklip. Og så derefter, de lange rulletekster, så kommer der også videoklip. Så det er kun de rigtige fans, der ved det. Så du er gået rigtig meget glip af mange teaser, hvis du ikke vidste det. Okay. Så vi smutter til Aarhus. Ja. Kender I det med, at man lige giver sig selv ret, og så er man uret alligevel? Det er mega træls. Jamen, det er det, jeg lige gjorde. Skåsen. Skåsen, du ved, det er... Nej. Nå. Men skå... Nej. Nå. Du kan ikke se det herfra, sikkert. Zoom. Det kan vi ikke. Okay, vi lader være. Pointen er, at vi kører rundt og leder efter en parkeringsplads. Prøv lige at se. Der er der en, der er grøn der. Prøv lige at se alle de der biler der, mand. Der er en, der er grøn lige der. Det er biler. Lige der. Mennesker. Biler. Over det hele. Vi kan ikke finde en parkeringsplads. Og nu sidder vi snart fast herinde. Så må I skubbe. Der er en lige der, og du må ikke køre den vej ind, vel? Nej, men jeg tror, at sådan der nummer 2 derhen, han er ved at tage den. Han forsøger bare, men det går ikke så godt. Vi sidder nede på P1 lige nu, og det går bare rigtig dårligt. Hvad fanden laver alle de mennesker? Der er ikke engang lønningsdag. Der er ikke lønningsdag. Hvad laver I? Hvad er i gang i? Gå væk. Børn. Vi er bort. Det er
Det er først på fredag. Men så tager de børn på forskud eller noget? Har I taget børn og penge på forskud? Det skulle I have været med. Lån i banken, det er fjollet. Jamen det er bare, ja lige præcis, stakkels børn. Det går ud over børnene. De børn, der ikke får deres børnepenge, det er for mig, det er gode, vi vil ikke have det. Vi finder os ikke i, lad os være. Så nu kører vi rundt og har problemer med det her køkultur her. Højre eller venstre? Den vej. Nej, 6 den vej og 8 den vej, ikke? Ja, okay, hvad har vi så? Der var en grøn derhen. Hvad har vi der? Nej. Jamen jeg må ikke køre den vej. Skal vi tage her? Der er bare ingen grønne. Så det vi må heller ikke køre den vej. Men det gør vi. Gør det alligevel. Hvad elbiler? Hver gang jeg er ude og køre, så plejer jeg at lave noget lovligt. Ja. Det er ikke engang så er der fraklip, dog. Der er en derovre. Kan vi nå det? Vi kører helt vildt stærkt. Kan vi nå det her? 7 den vej. Der er 7 den vej. Der er 1 den vej. Er det bare sådan en minibil? Hallo, vil I ud? Og det er lige ved. Ah, mand. Skal I køre sin børn, eller hvad? Man er vel lidt professionel. Der er vi fandt en parkeringsplads. Hvis du virkelig vil fordybe dig i en historie, skal det være uden notifikationer, uden alarmer, uden klik, swipe eller like. Det føles fedt, ikke sandt? Så bare forestil dig, hvordan 2 timer vil føles. Så. Slut med at snakke. Sluk telefonen, læn dig tilbage, slap af og fordyb dig i din biografoplevelse. Welcome to IMAX, the world's most immersive movie experience. Powered by a combination of the most advanced technology, we'll take you from the edge of your seat to the edge of reality. Enjoy crystal clear images and colors so intense, they will take your breath away. In specially designed theaters that bring you closer to the movies you love. Huge panoramic screens that allow you to escape into your favorite movie scenes. And immersive sound that will surround you from here. Here. And here. We can take you from a pin drop to the thunder of a jet engine. So, sit back and get ready to enjoy an unparalleled movie experience. IMAX. Never compromise. Film færdig. Vi er nede i kælderen igen. Og så skal vi ud og spise. Vi har fundet bilen. Den er lige der. Jeg tror ikke, jeg kan køre lige. Jo. Der er noget betumt herovre. Det er bare et spørgsmål om far. Altid et spørgsmål om far. Det er et spørgsmål, om vi kan komme ind overhovedet. Ja, det tror jeg faktisk godt, vi kan, hvis vi vil. Altså, der er masser af plads her til mig. Jeg kan sagtens gøre det her. Der er masser af grønne pladser nu, og det er typisk, og det er nu, at vi ikke har brug for dem, for nu kører vi vores vej. Vi skal have noget spise. Det bliver mega lækkert. Guf nom nom, China box, skulle jeg til at sige, men det hedder det ikke. Det er kinesisk restaurant ude i Viby Torv. Nej, det er i hvert fald asiatisk. Det er asiatisk, fordi det er sådan flere ting. Det er jo kun kineser. Det hedder... Hvad er det, du gerne vil sige til kameraet? Asia. Ja. Ved du, hvad kineserne kalder os? Nej, det bliver ikke vildt. Hvad kalder de os? Langnæser. Det skal der kun. Prøv lige at se min profil. Og så prøv at se Allans profil. Hallo. Der er sgu da ikke langt. Hallo. Nå, vi tager en anden side. Okay. jeg kan ikke se det. Jeg kan overhovedet ikke se lange næser. Hvor? Det er fordi vores næse, den er så lang op fra mellem øjnene og ned til spidsen. Nå, så det er den vej. Den her sektion her, den bliver nok nødt til at blive. Det er diskrimineret. Eller den er diskriminerende, hedder det vel et eller andet sted. Ja, den bliver slettet alligevel. Ja, det er sådan noget... Ja. ren hyldtone. Slå over på Instagram for at se den nu. Nu er det sådan, at Allan han er bussemand, og han er super god til at parkere. Jeg kan bare parkere en dobbeltdækker for helvede. Nej, små køretøjer, det kan vi bare ikke finde ud af at køre. Jeg kan heller ikke finde ud af at køre lige ind i en bås. Jeg kan ikke finde ud af at køre lige ind. Nej!
Se, så hjælp vi ham lige på plads der. Det var så, så godt. Prøv at se, sådan der. Han er inde på stregerne. Okay. Kæft, det bliver bare ikke godere, dog. Jeg er vant til, at de står sådan her. Ja, lige præcis. Ja, lige præcis. Så står de inde på båden, inde på kombardobåden. Så står de lige sådan her. Det skal jeg kunne se. Og fra den anden ende af 18 meter, ikke også? Ja. Det er store armebevægelser. Det kan du se på afstand. Det kan du se. Ikke også? Det er ikke så svært, når man først får det lært. Så har vi været inde og spise, og det var simpelthen bare skønt og lækkert. Og der har vi så siddet i, hvad, 3 timer? Åh, det var hyggesomt. Det er godt at gå. Tiden den flyver, når man er i godt selskab. Og det er mig, der er skyld for det. Det ved vi alle sammen. Brian, vi skal passe på jer. Det er fuldmåne. Så lige om lidt, så får han ører og ekstra hår. Ører og ekstra hår. Og sådan, altså, og bliver han Wolfenstein. Returns to the castle. Det ved jeg egentlig. Inde at spise. Smag godt. Mette går herfra og glade. Har bare ikke fået dessert. Så jeg tror, vi søger en dessert nu, men jeg er ikke sikker. Man skal aldrig sige aldrig. Kan vi ikke bare tage for os selv, da? Jo. Vi åbner lige. Vi kan bare lave den her åben fra 20 til 11. 20 til 11? Så er det bare åben. 20 til 11. 11 til 20. Nå ja. Til salg. Ah, den er med på Smukfest, det er der ingen tvivl om. Nå, jamen vi sætter os ud i bilen, og så måske finder vi lige en sådan en de der, du ved nok, hvad hedder de? Hvad hedder sådan en? En dessert. Ja, vi finder måske en dessert, hvis vi er heldige. Ja, jeg skal jeg bliver nødt til at have en dessert. Jeg skal have en dessert. Det bliver nødt til. Så det skal vi have. Så det gør vi lige. Eller noget. Allan har været så sød at køre mig hjem. Farvel til Allan. Tak for at kigge. Jeg skal lige have mobile paid dig noget. Det skal vi lige have fundet ud af, hvad det er for noget. Ja, det er penge. Dum. Ja, i hvert fald kartofler vil du ikke have. Mis, nu skal du ikke ind i vores bil. Nej. Vil I lige lukke dig? Ja, det synes jeg. Naboens kat er forvirret og tænker, jeg skal med ud og køre. Fordi den har hørt, at Allan er en god chauffør, og det er han faktisk. Han skal ud og køre Combardo i morgen. Så nu vil jeg gå i seng. Klokken den er lige godt 23. Og det var rigtig, rigtig længe nede på, og vi var på McDonald's og lige få noget is, fordi vi skulle have noget dessert, det skulle vi da. Så ja, til billeder lyskryds. De har nogle underlige lyskrydsmænd nede i Aarhus, både de grønne og de røde. Noget med nogle økser og nogle skjolde og noget vikingagtigt noget. Vi er dem, der smuttet. Yes. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.